What up, boys and girls? Handkøn, hundkøn, intet køn og knap så køn. Velkommen til Stolper. Okay. Her er, kender du det, fanbase? Little rats. Der kan vi åbenbart ikke komme forbi. Så lad os move. Bitch, get out the way. Vi skal altså left, lefty, lefty. If you want to run, start walk, hold shift, I will pre... Hvem fanden? Ginger Kid, what's up? The Wizard King says I'm too ginger to be one of the humans. But Paladin Butters lets me be his squire on the sly. Paladin seek justice for all races. Det er så politisk ukorrekt, det spil her. Cartman siger, jeg får ginger til at være med. If you ever need your horse reshoed, let me know. Okay, det er godt. If you see an object in the world with a glint, you can shoot it with your with the shoot tool activated. Hold F. Hey, hvad så? Jeg har fået en Pokémon, eller en Chin-Pokémon, eller hvad fanden du er. Hvad? Og ja, så har jeg fået Doggy som ven, fordi han har fået Ginger til at Cartman. Han gider at lege med ham. Hvad er det? Collectibles? Nå, her. Det er venner. Nå, Chin-Pokémon. Den ser altså ikke helt rask ud, den der Pokémon, jeg har samlet. Got it. Nå, men jeg har da fundet en af Pokémon, så Chin-Pokémon, se. Hey, der er en et eller andet. Okay, lad os se. Run. Vi tager shift. Hey, der er en task herovre. Kan jeg tage den? Der er en task. Jeg sværger, der er en task. Alvorligt syg, bror man. Forstår du? To destroy objects, face them and click left mouse button. Okay. Get out of my face, skilt. Hvad er det her for noget? Et trodorn. Nej, det er fast travel. Yeah. Eller hvad? Timmy. Åh, nej. Er det ham i rullestolen? Tabba! Tabba, tabba, tabba. Fedt. Så nu har jeg fået endnu et fast travel sted, går jeg ud fra. Så det er rigtig lækkert, nu kan jeg fast travel dertil. Alt er godt. Bus stop. Okay. Nå, det er simpelthen bussen. Det er Timmy. Okay, got it. Holy sh... Elverne. No, not the douchebag elves. Og de har skjold. Heldigvis har vi Butters med. Vi har Butters med. Alt er godt. Stop med at drille. Wrath of the Elves, attack up. Oh, vi skal blokere, vi skal blokere. Asshole! Blokere! Ah! Oh, nice one. Vi blokerer, vi blokerer. Okay, hvad så der? Han har bare sygt armor, ham, han har cykelhjelm og alt muligt. Hvad sagde den? Hvad? Lige røven der. Kan du fatte det? Okay, Paladin Butters. Hvad kan du? Du kan heal. Nej, hvor sygt, kan du heal mig? I got your back, yo. Ej, hvor lækkert. Han er lige over at pille mig lidt i røven, og så er jeg healet. On your buddy's turn, he can use an item or a quick attack. Ej, hvor lækkert. Mega fedt. Og så kan han angribe. Han har også abilities. Hvad kan du lave af syge ting? Hammer of Justice. Det er jo ren World of Warcraft. Lad mig lige prøve at se, hvad der sker her. Let's go, asshole. Mash A and D, then left click when you see the flash. Okay. Jeg prøver. Smadrer han ham lige i hovedet med en hammer. Han smadrer. Jeg bløder. Damn, jeg har fået menstruation. Det er ikke så godt. Okay. Så det er en statuseffekt, hvor jeg bleeder. Det er ikke så godt. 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 Men heldigvis, så kan... Examen, hvad? Okay. Så jeg bleeder i 5 ture. Det er lidt noget lort. Men Butters, han har bare min ryg for sindssygt, altså. Cure potion. Ja, tak. Det kunne jeg godt tænke mig. Så bløder jeg ikke længere. Mmm, lækkert. Make sure you always carry a few potions. Ja. Alright, så her er vi klar igen. Jeg skal have lavet Dragon's Breath, for det er bare det fedeste, jeg overhovedet kan her. Let's go. Dragon's Breath. Here we go. Okay, han slår... Han slår det skjold, det tog godt nok meget af skaden. Men whatever, han burner nu, så han skal nok brænde. Hold da kæft, det der burn. Lad os prøve at se, hvordan han bare slår. Right click when Butters hammer flashes. Okay. Jeg tænker, vi slår på Wait, ham her. Der. 17 skade alligevel bare på Butters. Damn, Butters. Du bløder nu. Nu er det dig, der bløder. Jeg tænker, jeg bruger Bow of Sucking på at finish ham der. Bare fordi jeg kan. Der. 3 pil. Get wrecked. Ah, jeg fik ikke blokket. Jeg fik ikke blokket ordentligt. Butters, vi bliver nødt til at have et healing touch fra dig på mig. Rør. Tak skal du have. Rør mig. Og så bagefter, så skal du simpelthen... Lad os prøve din anden ability. Det har vi simpelthen ikke nok mana til. Eller powerpoints, eller PP points, eller hvad fanden det hedder.
Så du må egentlig bare slå bot os. Og du slår bare ham der. Der. Tyson shot it right in the... Block. Okay, Butters han er legit ved at dø her. Men det gør ikke noget, fordi nu skyder vi ham der. Oh, tre pil. Robin Hood. Get wrecked. You are no match for Johnny to the Jesus. En ny besked fra Cartman. Uh-oh, hvad vil han? Cartman, what's up? Hvad vil du? Hvor er det, jeg kan se? Der. Clyde, han kan ikke være med for evigt. Der er ingen af jer, der må sidde med ham ved frokostbordet. Jeg er ligeglad, hvorfor noget frugt, hvorfor nogle frugtsnacks han har med. I skal ikke sidde med ham. Okay, han hader bare Clyde. Det var, fordi han skulle guarde den der Stick of Truth i sidste afsnit, og det gjorde han ikke. Okay, hvad siger Butters? Det er meningen, at jeg skal donere det meste af mine lommepenge, fordi det er en af reglerne ved at være en paladin. Er der nogen, der ved, hvem jeg skal give dem til? Din konge kræver det her. Kom og tal med mig, har Cartman svaret ham. Okay, så Cartman han er bare douchebag som altid. Han kræver alle hans penge. Nå, kan jeg loot noget for de her boys? Ja tak, nogle elverører og nogle penge og noget lækkert. Ja tak. Strength potion og nogle pil og noget. Ja tak, vi får the fat. En actionfigur også. Vi får det fede loot her, jeg kan lide det. South Park byskiltet. Lad os lige tjekke om der er collectibles herovre. Hey, der er faktisk noget herovre. Hvem er du? Sorry, but we can't be friends until you have more friends. Okay, så det er senere i spillet, jeg låser op for hende der kokonen. Og er det der noget, man kan skyde? Det var det, men der var ikke noget, jeg fik ud af det. Hvor kommer jeg hen nu? Jeg kommer bare længere vest på. Jeg skal faktisk herhen. Der er et udopstegn her. Det er Craig's house. Nå, jamen lad os da fortsætte hen til Craig's house. Lad os lige se om Jimmy's garage key, så jeg kan ikke gå ind i den garage. Okay. Der er et hul i hegnet her. Er det noget lækkert? Kan jeg penetrere det? Er det glory hole? Nej, okay. Lad os gå videre. Let's go. Så jeg skal herhen, fordi jeg skal rekruttere nogle boys, som kan komme med på min quest. Jeg har allerede Butters med som en paladin. Hvem fanden er det her for? Ja. I'm actually faster at Facebook messaging than I am at speaking. Here, this will just go a lot faster if I friend you. Så Kelly er nu min ven. Åbenbart. Hun har allerede skrevet en besked til mig. Jeg føler, vi har en sand forbindelse. Kelly, jeg aner ikke, hvem du er. Clyde, han er banished for evigt, ja. Så jeg får nye venner, masser af venner. Og det er åbenbart sådan en slags valuta. Ligesom bladet i Planet Zoo. Jo flere venner, jo flere ting kan jeg låse op for. Hvem er du? Ikke en, der vil snakke åbenbart. Gør det. Er vi ved at være her fremme? Vi er her. Er du sindssyg, vi skal langt hen, mand? Vi skal syv, vi løber. Run, you fool. Der er virkelig... Hey! Ej, det er elver, Okay. Dem skulle jeg ikke løbe ind i. De har cykelhjelm og alt muligt pis. Okay, så armor, der skal jeg slå nogle hurtige gange for at få hans armor af. 37 skade på Butters. Han er basically død, Butters. Wild power. What the fuck? Han buffede dem lige. Er de psykosvære at dræbe dem her, eller hvad sker der? Okay, jeg tror, jeg bruger den her, for hvis lige hans skjold er. Og ja. Og Butters, du bruger din ability... Som er, hvad er det her for noget? Hammer of Storms. Det slår alle fjender. Det er jo sindssygt. Okay, det er jo for sindssygt. Der kom simpelthen et lyn ned i hans hammer. Og så flækker han ham. Jeg kan lide det. Er jeg kommet til at løbe for langt? Fordi de smadrer mig jo, dem her. De er jo for sindssygt. Altså, de er virkelig sindssygt, dem her. Jeg tror, jeg bliver nødt til at dræbe ham der med bu og pil, fordi at han healer dem. Oh, it's on. Dem kan jeg ikke tage, dem her. De er syge, dem her jo. Jeg blev flækket i røven. Jeg tror ikke, jeg skal gå den vej, fordi jeg har aldrig fået så meget flæk i numsehullet. Jeg har lige fået revet et nyt røvhul adskillige gange. Butters, derhen går vi ikke hen. Vi går op i stedet. Vi glemte Butters en anden vej. Vi går en anden vej, fordi jeg får psykoflæk i røvhullet. That's Butt Brady. Wait. Officer Bob Brady. What's up, man? I'll be watching you, new kid, on Facebook. I hope you post a lot of cat pictures. Jeg poster kun kattebilleder, okay? Og det er katte memes, og det er alt muligt lækkert. Det kan du regne med. Banken. Hvad skal der have i banken? Okay. Lad os se, om vi kan hæve nogle penge. Gør den lækkert. Møde nogle venner. Hvem er du? Jeg kan lige snifte dig i røven her.
Hvad er det? Hvad er det for en sur kokon, der er herovre? Hello? Okay, this is a stick-up. Put all the money in a bag or I'll fucking kill each and every one. Oh, hey, all right, Benny. How's it going? Just showing the new kid around. Hi, Butters. Good to see you too, Butters. Thanks for checking in. Okay. Welcome to the Vegas South Park. Would you like to invest money with us today? Jeg kan investere $20. Hvad gør det godt for? Sorry, kid. Come back when you have some money to invest. Hvad gør det godt for? Welcome to the Bank of South Park. Would you like to invest money? Sorry, kid. Come back when you have some money to invest. Hvad? Han vil ikke tage imod mine $20. Det er sgu da penge. Dum svin, mand. Påstår han, at jeg ikke har penge nok, eller hvad? Hey, bad loot. Nå, jamen så må vi da. Og jeg kan stadig ikke snakke med hende her. Hun ligger med min ven, eller hvad? Hun er bare en kogkone. Okay. Jeg elsker musikken, der kører i baggrunden. Okay. Lad os lige se, hvor er det, vi skal hen. Vi er her, og vi skal helt herop. Og det er Tokens House. Så vi skal op og rekruttere Token til vores kæmpe armage. Let's go! Hvad er det her for et ikon? Okay, videre. This here is the marketplace. Ja. This is where heroes can come for adventuring gear, nose jabs and abortions. Så jeg kan købe gear her, og jeg kan købe næsejobs og abort. Okay. Got it. Det er simpelthen en abortklinik, som de siger, der er markedspladsen. Det er anderledes. Hvilken abortklinik? Hi. Did you accidentally get someone pregnant? Nej, det har jeg altså ikke. Hi. Did you accidentally get someone pregnant? Nej, det skulle jeg da ikke mene i hvert fald. Parents only. Jamen for helvede, Butters. Er det det her, du kalder markedspladsen? Jeg kan da ikke købe nogen våben herinde. Hvad fanden er det, du har gang i? You will never get laid looking like that, kid. Slap af. Okay. Photo dojo, hvad er det for noget? Jeg får taget billeder herinde. Det er da sådan lidt lækkert. Altså sådan nogle pasfotos og noget der lækkert. Ej, hvor lækkert. Hvad så der? Hey, you're pretty good looking, kid. You ever think about modeling? Hey, you're pretty good looking, kid. You ever think about modeling? Nej, det er ikke noget, jeg sådan har tænkt voldsomt meget over at blive en model, men det kunne da godt være, jeg kunne blive. Fedt. Nå, jamen jeg tror bare, vi skal videre, Butters. Vi skal op til ham der dødens hus. Og hvad siger vi så? Vi skal op. Okay. Hvorfor må jeg ikke gå op? Sådan der. Og jeg tænker, vi fortsætter op, fordi hans hus er lige heroppe. Jeg ved ikke lige, hvem det var, men lige heroppe, der er hans hus. Okay. Slow. Let's go. Hvis... Det er da et enormt hus. Hvem fanden bor her? Hvem? Hvad er det for et rigt svin, der bor her? Token? Hvorfor er du så rig? What the fuck? Okay, lad os høre. This is a gated community, sir. Okay. We do not allow in the riffraff. Move along, sir. Okay. Jeg bliver lige maced. Okay. If you try again, I will pepper spray you back to the stone age. Hold da ferie. Så vi kan ikke komme igennem porten her. Hvordan i helvede gør vi det? Lad os se her. Gatecrasher. Du skal finde en måde at komme ind i Tokens gated community på. Fordi vi skal bruge ham til Cartmans her. Du skal have noget på, som beskytter dig selv imod sikkerhedsgardens peberspray. Okay, har jeg noget i mit inventory? Næh. Så vi skal have fundet et eller andet, der gør, at vi kan beskytte os mod det der peberspray-pis. Okay, og Cartman siger et eller andet, og det er kommet op på min væg, eller hvad stod der? Dude, der er nogen, der lige har postet en video af dig, der får peberspray i ansigtet. Vent, jeg bliver nødt til at se den igen. Det er endnu bedre, når du ved, hvad der sker. Okay. Jimbo's guns. Jeg skal hen til Jimbo. Han har masker, som kan gøre, at peberspray ikke virker. Okay, så vi skal hen til Jimbo. Hvor er Jimbo? Jimbo. Hvor fanden? Lad os lige se, om vi kan finde Jimbo et eller andet. Okay, så vi skal ind til Jimbo og købe en mask. Kan vi zoome ud? Nej. Okay, så vores problem er nu, at vi skal finde en maske, som gør, at vi der peberspray, det bare praller af på os. Så kan han sprøjte os alt det, han vil i hovedet. Vi er pisse ligeglade. Og vi kan faktisk fast travel. Ej, der er faktisk ingen grund til fast travel. Fordi det er lige hernede. Så kommer Timmy simpelthen i hans hestekaret, kørestolsbus og henter os. Okay, lad os lige prøve at gå ind her, så vi kan finde Jimbo eller sådan noget. Her der er der i hvert fald en biograf. This movie is really sweet. Too bad you guys can't see it. Okay, dumme. Åh, der! Åh, der er elver! God, jeg håber ikke, de er lige så syge som de sidste, der bare whoopede vores ass for sindssygt. Okay. Attack up. Det er aldrig godt. Så slår de hårdere. Repost. Så skal jeg bruge...
Slap af, han slog tre gange. Okay, så repost, så skal jeg bruge hvad? Jeg bruger bare den her på ham. Dragon's Breath. Oi! Jeg flækkede ham med Dragon's Breath. Okay, Butters, du skal bare bruge dit vanvittige Hammer of Justice på ham her Pongy herover. Ja, tak. Åh, oh, oh, nej, jeg glemte at trykke på. Er det ikke A og D, jeg skal fyre på eller sådan noget? Au. Okay, jeg er næsten død her. Det er noget pis. Det er noget rigtig pis. Vi skyder tilbage på ham her. Bowman. 3, 2, 1, go. 3 pil. Flæk. Han er 13 HP. Han er 13 HP. Butters, du bliver nødt til at finish ham. Butters, du bliver nødt til at... Hvis ikke du finisher ham... Han finisher ham. Jeg har 22 HP tilbage. Og jeg bløder. Yikes. That's not good. Okay, lad os lige tage noget lækkert loot her. Okay. Loot. Healer jeg over tid, eller hvad? Det håber jeg. Ja, det gør jeg faktisk. No. Du er fucking underlig. Psst. Psst. Hey, over here. Al Gore? Er det ikke ham, den tidligere præsidentkandidat? Hvad? Hvorfor? Jeg har lidt... Han giver mig lidt pædofil rapey vibes herovre bag træet. I'm not here to hurt you. Er du sikker? It's me, Al Gore. You know, Al Gore. I'm super important. All right, look. I've detected some very strange activity in this area. Fuck? I believe we are dealing with Man-Bear Pig. Yes, oh, the nigh. Man-Bear Pig. I know you're scared, but I need help. Take these and place them in the location specified on the Man-Bear map. Pig. What and now the I'm going to make you my friend on Facebook. This is very prestigious. You have my email now, but don't give it out to anybody. I'm fan of I'm fun. Super serial. Serial. Right, we must know if Man-Bear Pig is here or not. Okay. Så tidligere præsidentkandidat Al Gore, han er nu vores ven. Og vi har fået noget Man-Bear Pig sensor eller andet. Okay, her kan vi få kaffe. Hvad? Han bliver ved med at sende os beskeder. Hvad er det, han fucking vil? Det er super duper weird. Alright, lad os se her. Der er godt, at der popper bare op med quest overalt, mand. Hvad kan vi herinde? Jeg synes, hver gang vi er klar en quest, så får vi 10 nye. Welcome to Tweet Coffee. Ja. Coffee made with ingredients supplied by local organic suppliers. Ej, hvor dejligt. It's local coffee, brewed locally. Twig? Twig? Organisk. Have you picked up the fresh local ingredients? Not yet, Dad. I'm still trying to do all my chores. Well, hurry okay. up, son. The family business is relying on you. 100. Okay. Så det er simpelthen organisk, lokal kaffe, der bliver lavet her. Ej, hvor lækkert. Men Twig, han er her et eller andet sted. Hvad laver han? Twig, vil du være min ven? Jamen, du bliver nødt til... Jesus. Could you go get the 4 o'clock delivery for me? If you do, I can finish here and then I'll still have time to play. Please. Okay. Would you? It's at Kenny's house, like always. You give them this, they'll give you the delivery. Okay. Tweet. Jeg How føler... How am I supposed to do all of this? There's no way, man. Tweet. Starbucks has like 8 employees. Tweet. Here, it's just me. Tweet, jeg føler, du bliver nødt til at chill lidt, okay? Hvad er der heroppe? Hvad fanden, der skulle der en kist heroppe? Require Twig's Brewmaster Stash Key. Okay, så vi skal have en dope-ass nøgle for Twig, før vi kan gøre det der. Desværre. Hvad er der her? Der er noget speed potion eller noget. Jeg troede lige, vi kunne komme op og få the fat loot. Need more coffee! Han er helt væk på koffein, ham der. Let's get out of here. Alright. Så vi har fået endnu en quest. Jeg tør slet ikke kigge på min quest inventory, hvor mange quests jeg har. Det er sådan ubeskriveligt mange. Kan jeg skyde dem der? Nej. Okay. Nå. Jamen, jeg håber ikke, jeg møder flere mænd, der står bag et træ og lokker mig med ting og sager. Hvor er det, vi er henne? Vi er her. Der er noget You Store It. Hvor fanden er Jimbo's henne? Kenny's house. Vi kan finde Jimbo's, hvor vi kan købe ting og sager. Kids Park. Jeg prøver lige at gå helt til højre her, bare lige for at se, hvad vi finder. Der er endnu et fast travel flag. Ja, tak. Og... Der er en hjemløs mand. I'll give you a good price. På hvad? Nå, okay, vi kan købe lækre ting her. Equipment. En level 1 durag. Kan den give noget armor eller hvad? Det er da ret op. En melee weapon. Training gloves. Okay, ja, vi kan faktisk få nogle fine ting. Flare. Vi kan få en emo paryk. Det kan da også et eller andet. Ej, hvor lækkert. Emo wig. Det gør mig faktisk endnu mere emo. Det kan jeg faktisk godt se nu.
Den bliver jeg nødt til at eje. Black eyeliner. Den bliver jeg nok også nødt til at eje. Jeg er ikke blevet bedre overhovedet, men jeg har fået noget... Altså noget flare. Noget lækkert. Okay. Skal vi rent faktisk købe noget gear? Det kan godt være, det vil klæde os. Hvad er det her? Minus 5 damage, når vi blokerer. Og jeg tror fandme, vi venter til, vi kan købe noget ordentligt. Det siger jeg lige efter, at jeg har købt en masse bras, jeg ikke kan bruge til noget. Okay, hvad skal vi så herop? Hvad fanden? Der står sgu da sådan nogle k-koner herop. Hvad vil I? Oj! Det er jo psykopatfedt, det her. Nå, det er et watchtower. Prøv at høre her. Jeg flækker dig lige ansigtet. Boom! Boom! Og nu er du bare dazed, og så kan jeg tæve dig for sindssygt. Ja, jeg er 100% sikker på det her. Vi skal bare lige bruge Dragon's Breath på ham der pækhovedet, og så er han GG. Der, Dragon's Breath! Og han brænder, og han er død. Altså, Butters, han er så godt som død. Okay, jeg skal lige huske, hvordan er det. Jeg skal trykke AD, AD, og så left-click, når jeg ser flashet. Ja. Åh, jeg skulle have gjort det på ham den anden. Jeg er en idiot. Er det sådan en haveredskab, han har? Okay. Det var det. Jeg prøver sgu lige prøve at se, om jeg kan melee ham her. Det er jo den her. Lad os prøve at se, om jeg kan melee ham her. Vi prøver. Melee, here we go. 30. Jeg tror faktisk, det ville give mere skade, hvis jeg valgte at bruge boon på ham. Men whatever, lad os se her. Butters, hvad kan du? Du kan bruge healing touch på dig selv. Det må du ikke. Okay. Jamen, så angriber du bare. Let's go! That didn't count. Too soon? Jeg tror ikke, det er for tidligt. Vi er blokket heldigvis, så Butters han ikke døde. Jeg tror lige, vi bruger boon nu. Fordi vi slår. Okay, shit, han er hård ham der, mand. Han har sygt meget armor. Han har den der fucking køkkenkave-rive. Et eller andet, han har rundt med. Han er pisse i tænderne. Okay, Butters. Du har ikke nok PP points, desværre. Kom så igen. 11 skal... Han er syg! Han har så meget armor! Okay, nice. Vi fik ham lige stikket i røven. Kan vi finish ham nu med buen? Kom så. Shit, han er meget skjold, mand. Butters, nu er det dig. Nu er det dig, Butters. Nu er det dig. Kom så, finish ham! Der! Han har 1 HP. Han har 1 HP, og nu dør Butters. Og jeg blokkede. Jeg blokkede. Perfect block. And here we go, GG. 1 HP, min røv, mand. Hvad fanden sker der? Grats, Butters, we got this. Så har vi simpelthen overtaget deres watchtower. Det er mega dope. Jeg ved, om vi kan bruge det. Nå, så kan vi komme ned på den anden side her, eller hvad? Næh, det kan vi ikke. Det kan også være mega dope. Jo, det kan vi. Nu er vi på den anden side af hegnet. Vi er på den anden side af... Det er sgu da mega dope. Vi er på den anden side af hegnet. Hvad kan vi så finde herinde? Det er så spørgsmålet. You store it. Hvad er der så af lækre ting herinde? Jeg håber, vi får et eller andet ud af at komme herinde. Hallo? Hvad? Okay, vi har helt sikkert låst op for et eller andet nu. Det er grønt. Men hvad fanden er det vi... Nå, det er lån. Okay. Hvad fanden skal jeg bruge lån til? I don't know. Nå, lad os fast travel videre. Vi skal hernede. Tænker jeg umiddelbart. Så lad os fast travel helt ned i bunden her. Og så kan vi prøve at gå hen til Kenny's house, fordi det ser ud som om, at vi ikke lige kommer videre lige pt. Vi må stadigvæk finde Jimbo og hans våbenbutik, sådan at vi kan få en mask, der gør, at vi kan undgå det der peberspray og sådan noget, men vi mangler bare generelt mange ting. Så lad os bare get some moving on. These boots are made for walking, and I am made for slaying all kinds of dragons and people. I har lorterotter her. Kan jeg skyde dem? Spasserotter. Okay, så det vil sige, det kunne jeg ikke, så jeg skal faktisk... Jeg kan ikke fast travel. Det er fordi, jeg ikke er ved fast travel skilt. De er lidt nede, de blokerer vejen, de derovre, og så skulle jeg absolut ikke have fast travelet herhen jo. Men, got it. Okay, let's go! Let's go, let's go, let's go. Prøv lige vent. Jeg går sgu da bare ind i Cooper Keep, the Grand Wizards, fordi jeg kom jo lige fra fast travel skilt. Er vi enige? Jeg vil ikke også, vi er enige. Fordi så skal jeg lige fast travel op. Jeg kan ikke komme forbi de der fucking rotter der. Jeg ved ikke hvorfor. De er pisse irriterende. Hej hej. Jeg går lige forbi igen. Don't mind me. Jeg skal bare lige hjem her. Fast travel. Hello. Så vi skal prøve at gå herop. Fast travel. Damn! Fast travel. Ja tak. Here we go. Så vi skal hvad? Vi skal... Jeg aner ikke hvad vi skal.
Vi skal ned. Vi skal igennem basketballbanen, og så hernede. For så kommer vi også forbi rotterne dernede. Ja. Så vi skal hernede, ikke også? Eller hvad? Vi skal herinde. Her kommer vi ind til basketballbanen, legepladsen, whatever. Og der er helt sikkert ballade herinde. Hey, vi får en ny ven. Måske. Don't talk to me. Okay, vi har ikke fået... Cartman gave me a swirly in that public bathroom over there one time. Okay, hvad har Cartman givet dig over i det der badeværelse? Der er låst ind til pigerne. Og vi kan ikke gå ind til drengene. Vil du snakke med os? Vil du snakke med os? Hvor, jeg vil bare gerne have nogle nye venner. Hvad fanden er du? Vil du snakke med os? Okay, der er ingen, der gider at snakke med os. Bollers, det er fandme svært at få nye venner. Er du klar over det? Hvem er ham her drengen, der sidder fast i pælen herovre? Come play hide and seek with us. You're it. Okay, så jeg skal finde jer. New quest hide and seek. Leger jeg helt seriøst gemmeleje lige nu? Jamen, det gør jeg. Okay. Playing pirate is better than being a pirate. Who wants to live in stinky old Somalia? Pass there, matey. None shall pass. Er, gemmer du der, eller hvis du ikke... Er der en? Hvad sker der her? Jeg forstår ikke, hvor mange af de her børn skal jeg finde, og jeg håber, jeg får noget fat loot for at finde dem. Åh, gud, skal jeg helt seriøst finde alle de der børn? Hvad var det questen, den hed? Hide and seek. Search the town. Okay, de er simpelthen over hele byen, de her kindergarteners. Okay, op og bakke. Hey, hvem er du? My frost giant is invisible. Nej, det tror jeg ikke helt, Francis. Okay, så vi skal helt ned for inden af den her vej, og så skal vi til højre. Og så kommer vi over til... Åh, nej, togskinnerne! Pas på! Butters! Kig til hver sin side! Kig til højre, kig til venstre! Okay. Det her, det ser lidt herude ud. Er det Kennys hus, det her? Fordi det ser lidt herude ud. Det er Kennys hus. Prøv lige se. Som Kenny, han bor ikke også. Det er helt skrald. Åh, Styles Kenny. Styles Kenny, han har det altså ikke godt. What? Oh, this isn't for me. This is for the nice people who are renting the guest house out in the back. McCormick's Garage Key. Ja. Yeah. Så der er fine folk, der bor i jeres gæstehus herude, eller hvad? Jeg tror altså ikke, det er et fint gæstehus. Det lignede noget, man lignede lidt en lostplads. Hold da ferie. Er I ved at lave noget heroin? Yeah, we got the package for tweet coffee. You got the envelope? Hold da ferie. These must be cooking up a secret potion. Yikes. I wonder if it's a healing potion. Hvad fanden er det her? Men værsgo, det er brev fra kaffebutikken. Hey, that's not the usual kid that picks up the package, huh? Oh shit, it's a kip! Ej, det er det altså ikke. Jeg er ikke en panser. Well, what are we waiting for? Jeg er ikke... Okay, skal jeg slås mod voksne mennesker nu? Og de har fucking kloakrør og svupper. Og så er der hende kogekonen. Men de skæve patter. Okay, I'm scared. Vi må nok hellere tage ham her, der står i fronten. Jeg tror, han er the main man. Han har 122 HP. Ain't got all day, pig. Det er meth head. Okay, så han er helt væk på ting og sager. Dope. Nu er der ild i hovedet af ham. Det kan vi godt lide. Okay, så tager vi... Vi tager Hammer of Justice. Den slår røvhårdt. Og det gør vi på hende her kogekonen her bagved. Der! I just... We'll see if it works. Er hun pissed nu? Au. Oh, nej, jeg glemte at... Jeg kiggede så meget på hans hoved, der var ild. Jeg glemte at blokere. Not this time. Okay. Butters er rent faktisk snart død. Jeg håber, han dør ham der, så jeg ikke behøver at ramme ham mere. Jeg tror... Butters... Ej, men det er godt nok... Det er lidt... Ej, men vi er lidt i... Vi er lidt ude i noget pis her, fordi... Hvad fanden gør vi? Skal vi prøve at finish ham der? Men han brænder vel ihjel alligevel. Vi tager hende der. Vi finisher hende der. Sådan der. Var det ikke det? Eller er hun stadigvæk i live? Hvad fanden? Butters, du bliver nødt til at bruge dit sidste HP på at heal mig, tror jeg. Are you gonna arrest me or what? Ja, du healer mig. There you go, Al. Tak skal du have. Fordi jeg er ligesom the main man. Og så bruger du en ability. Det har du ikke PP points til. Så i stedet så bruger du Butters Hammer. Og hun har 6 HP tilbage. Jeg ved ikke hvordan, men det har hun. Men så er hun ned. Kaste du lige en flask i hovedet af mig? Hvad fanden? Okay, men han døde af flammer. Så er det bare mig, der skal afgøre det her nu. Men jeg bløder godt nok. Det er lidt... Ej, jeg tror fandme ikke, jeg er klar den her. Jeg har 18 HP tilbage. Det er virkelig noget rigtig pis. Vi tager Snacky Cakes. Det skulle give mig noget HP.
Lad os se, hvor meget HP jeg får det her. Næsten. Jeg fik næsten fyldt HP. Hvilket er stiv patter her omkring. Så lad os attack igen. Vi der Dragon's Breath. Vi spammer. Kom op. Der, burning. Han har 6 HP tilbage. Blokér. Det var for tidligt. Så den der. Hvor mange gange kan du slå? Og så brænder han. Got it. Okay, det var en intense fight, den der. Wow. Vi fik 5 XP for det der. Vi plejer at få 1. Så det var lidt nice. Kæmpe sejr. Jeg tror også ikke, de er videnskabsfolk. Jeg tror bare, de er junkier. Men. Hey, de har en kist herovre. Au. Den skulle jeg ikke gå ind i. Hvordan kommer over til deres kist? Hvad hvis jeg skyder på den der? Hvad hvis jeg skyder på den der? Hvad fanden gør jeg? Hvad hvis jeg skyder på den der? Hvad hvis jeg skyder på den der? Kan jeg skyde på noget? Ja, det kunne jeg skyde på. Jeg kan faktisk skyde på mange ting. Men jeg kan ikke skyde på noget af det, jeg har brug for at skyde. Jeg kan da godt forbi derovre. Hvordan kommer over til den der... Lad os prøve at løbe rundt om. Okay, det her det ser sketchy ud. Hey, okay. Bad loot. Ja tak. Please sit, den ikke er låst. Wife beater. Ej, hvor lækkert. Spørgsmålet er, om jeg skulle begynde at bruge nogle af alle de der ting, jeg har. Jeg har ikke rigtig equipped noget, lad os se her. Er det ikke også noget med, jeg havde... Havde jeg ikke også noget hår, jeg slet ikke har taget på? Fire damage increased by 10. Det får jeg altså den her magic robe. Hvad gør wife-beateren? Okay, den er vist bedre at have på den der magikåb der, for jeg bruger Dragon's Breath konstant. Så lad os bare lige beholde den. Hvad har vi ellers af ting? Black eyeliner. Det skal vi 100% på. Og så skal vi da også have det der hår der, vi snakkede om. Hvor fanden har jeg det? Hvor equipper jeg håret? Hår, facial hair, makeup, eyewear. Her. Emo wig, den bliver vi nødt til at tage på der. Bum, prøv at se hvor emo jeg er. Jeg kan lide det. Ja, rigtig lækker. Lad os close. Så ser vi lidt mere dope ud. Dem fik vi lige flækket. Altså det var kæmpe optur. Og nu ligner vi endnu mere en emo end da vi begyndte spillet. Så det er ret dope. Så lad os get the fuck out of here. Let's go. Og ja. Tak fordi vi måtte komme. Skal vi lige sige farvel eller hvad? Bare lige sådan, see you. Det kan også være. Vi har da egentlig ikke fået fat i Kenny. Vi skal da have Kenny med. Hvor er Kenny? Er det Kennys søster? Oh hey, you're the new kid. Ja. My sister the princess texted me about you. She thinks you're cute. Okay, that's great. Hvor er Kenny? Er det Kennys værelse der? Kenny? Er du okay? Kenny? Hvorfor er der rottegift på gulvet? Kenny? Okay. Kenny, jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke var en lille smule bekymret for dig. Okay, det kan I skabe. Okay, got it. Hvor fanden er Kenny henne? Er du herude? Hvor er Kenny? Sorry to hear about the ranters. Usually they're real fun and energetic. Ja, de var ikke super venlige den her gang. Okay. Så hvor er Kenny? If you see Kenny, tell him to pick up some dinner on his way home. Not them fancy toaster strudels though, just okay. Regular Pop-Tarts. Ja, okay. Så hun ved heller ikke, hvor hendes egen søn er. Det giver mening. Så vi skal stadigvæk ud og finde Kenny. Han er et eller andet sted i verden. Vi har slået nogle meth heads ihjel, men det er det eneste. Vi har stadig ikke fundet Kenny. Hvad er det, der står her? Vi har stadigvæk en quest hernede, som hedder Call the Banners. Men vi kan ikke rigtig gøre noget. Gatecrasher. Vi er stadigvæk search the meth lab for the package. Nå, ja, der var sgu da en pakke ude i meth labet, som vi stadigvæk ikke har fået. Åh, for helvede. Okay, så vi mangler stadigvæk en pakke herfra. For at fortsætte vores quest. Hvor kan den være? Hvor var den pakke henne? Køleskabet måske? Nej. Herop. Nej. Kan vi gå højere op? Og der er sgu da... Er der en sti her? Kan vi gå ud her? Kan vi skyde her? Okay. Okay, så hvad er der heroppe? Kenny's Bloody Club. Okay, et våben fra Kenny. Og så har vi placeret en manbær-sensor. Men... Vi har jo ikke fået den der pakke endnu, vi skal have. Hvor fanden er den her package? Hvor er de smidt... Er det dem, der har tabt den, som vi bare ikke har fundet endnu?
Er der noget herovre? Hey, der var den. Okay, jeg sidder og sover i timen. Jeg fatter ikke noget. Jeg er dum. Fatsvag. Flere ting. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Alright. Så. Så nu har vi fået den der pakke. Og hvad skal vi så videre? Så skal vi tilbage til Twig Bro og have afleveret den. Fordi at det bare. Der er det heroppe. Var der et fast travel flag heroppe? Fordi vi skal sådan set herhen. Fast travel. Og så skal vi herop igen. Lad os fast travel her. Op til det her mærkelige sted, hvor vi åbnede porten. Og så skal vi hen i kaffebutikken og aflevere det igen. Og så er vi klar en quest. En lidt lang quest. Men vi har fået den her pakke for de her meth heads. De her fucking crack cocaine luder. Og så kører det bare. Let's go. What up? Vi skal hen til Twig. Jeg ved, når vi så har gjort det her for Twig. Vi har været hen med de her junkier. Om han så vil være vores boy. Hvorfor? Godt. Hallo. Vil du være sød? Hun havde meget en kort nederdel på hende, der stod udenfor der. Så er det. Pretty nice. Okay. No disrespect, but I don't want to be seen with you. Jeg vil heller ikke ses med dig. Twig! You got the pickup. Oh, yeah, boy. Thanks, Dad, I finished my work. Can I go play? Where's today's delivery? Right here. Lige der. Yep, that's good shit. All right, Twig, you can play for a little bit. But be home before dark or you'll be grounded. That's some grounded, good shit. Like the fresh grinds of our all-organic Twig blend. I have ingredients from local tweakers. Thanks, kid. I gotta go get changed and then I'll meet you at the kingdom. Hvad er det, de propper i den kaffe der? Okay, han ser mega dope ud, Twig. Friendship has its perks, og du har lige fået din første. Du kan trykke N for at åbne dine abilities. Så vi har simpelthen fået så mange venner, at vi har låst op for et ability point, eller hvad? Eller hvad? Perks available. Nå, så nu kan jeg få en af de her perks, fordi at jeg har fået så mange venner. Næste gang jeg får en perk, så skal jeg have 5 venner mere. Så jeg kan låse op for nogle lækre ting her, blandt andet Protect My Balls. You take greatly decreased damage, når du er kritisk skadet. Eller Griefer. Du laver ekstra skade på fjender, som er pissed off. Eller Marksmanship. Dit ranged våben laver ekstra skade. Eller Pyromaniac. Du laver ekstra skade og tager mindre skade fra brændende fjender. Og det er jo sygt sammen med mit Dragon's Breath, er vi enige? Nu begynder det at give mening. Alle de venner. Og alle går også. Ja. Så dope. Det går super meget fremad. Og det er jeg så lykkelig for. Alt er bare godt her i South Park land. Alles is the good. Lad os hoppe hen her. Jeg vil sige tusind tak for at se den her video. Jeg håber selvfølgelig I vil like. I har nok allerede liket for lang tid siden. Det håber man da i hvert fald. Og så ses vi bare i den næste video. Jeg ved ikke, om jeg skal stå her for at gemme, men jeg tænker i hvert fald, at jeg vil gemme. Lad os save game. Yes, override. Og med menu. Tusind tak, for at I har set den her video. Tak.